Mit navn er Carsten Overgaard, og jeg er indehaver af CSO og Billig AV. I denne video vil jeg beskrive, hvordan jeg forvandlede en kælder i et 70'er-hus til en familieoplevelse, som inkluderer en eksklusiv hjemmebiograf med dertilhørende lounge- og teknikområde. Teknikområdet er knudepunktet for al teknik i hele boligen, både hjemmebiografer og hele vores smart home. I kælderprojektet indgik der også et rum til opbevaring af film, samt et kontor og et WC. I videoen vil jeg beskrive, hvordan kælderen blev forvandlet fra fugtig, mørk, trist og kedelig til atmosfære, samlingspunkt og underholdning for hele familien. Jeg vil dog fokusere på hjemmebiografen og loungen samt komme med en grundlæggende gennemgang af selve motorrummet. Når vi laver hjemmebiografer for kunder, er alt det håndværksmæssigt udfærdiget i samarbejde med vores dygtige samarbejdspartnere og håndværkere. Men da min hverdag er fuld af teknik, slapper jeg af, når jeg udfordrer min kreativitet og bruger mine hænder. Jeg har derfor valgt at bruge alt for lang tid på selve istandsættelsen og selv lave alt fra mure- og tømmerarbejde til køkkenskaber og låger. Jeg har dog fået hjælp fra mine møbelsnedkere og møbelpolster til at lave akustikpaneler og lærredvæg, samt fra mine elektrikere til at gennemgå og tilslutte alle elinstallationerne. For at komme ned i hjemmebiografen kan dette ske via en udvendig trappe eller inden for selve boligen. I dagens video har jeg dog valgt den hyggelige nedgang, hvor man i samme sekund, som man åbner kælderdøren, bliver mødt af stemning og med smil kan se frem til flere timers underholdning. Men lad os komme i gang og kigge på det, så velkommen. Alt i kælderen og i hele boligen kan betjenes fra vægpaneler, smartphones eller fjernbetjeninger. For at være lidt miljøbevidste kan man fra vægpanelet her ved indgangen vælge fuld belysning med loungemusik, infoskærm og musik, en mere økonomisk variant, hvor det kun nødvendigt bliver tændt, eller en helt øko-mode, hvor man lige akkurat undgår at famle sig frem i mørket. Hvis man ønsker det, kan betjeningspanelerne selvfølgelig tænde biografen, så alt er klar, når man træder ind i selve hjemmebiografen. Hvad angår udsmykningen, synes jeg, at filmplakater giver en fantastisk stemning. Om det skal være glas og ramme eller lædertryk, afhænger selvfølgelig af stil og personlige præferencer. Vi valgte selv lædertryk, da de minder lidt om malerier og passer bedre ind i den lidt grove stil, vi har i vores snackbar. Et lille tip, hvis man skal vælge denne løsning. Alle billederne skal have samme opløsning og ikke alt for høj DPI, hvis de skal smage lidt af akryl og oliefarve. Man kan få lædertryk i mange forskellige størrelser, både med og uden akustisk forbedring. Nu har vi ikke selv behov for akustikbilleder i vores lounge, men de akustiske billeder er en økonomisk løsning til at forbedre lyden i alt fra hjemmebiografer og lytterum, samt skabe en hyggelig atmosfære. I en hjemmebiograf er det dog en god idé med rolige billeder, da en masse sprælt nemmer fjerner fokus fra selve filmoplevelsen. Jeg redigerede selv og klargjorde billederne i Photoshop og mener, vi betalte omkring 750 kroner per billede hos et trykkeri på nettet. Generelt er lys noget af det mest effektive til at skabe stemning og atmosfære. Vi havde mange indledende idéer, men på grund af fugtproblemer, nye vægkonstruktioner og andre idéer, endte vi med den løsning, vi har i hele kælderen. Når I ser videoen, kan det være lidt vanskeligt helt at fornemme, hvordan lyset fungerer i virkeligheden. Mange af vores lysscener vil fremtræde overbelyste, men i virkeligheden er de rigtig varme. Alt lys i hele kælderen kan skifte farve, men jeg har valgt at træde lidt varsomt i denne video. Movie props eller movie merchandise er også en fed måde at skabe stemning. Jeg synes dog kunsten er, at man skal begrænse sig lidt. Jeg er sikker på, at mængden af props kan dele vandene, men hos os er det kun Terminator T2, som står i nedgangen til biografen, og Grogu, som står her på en fri hylde i vores snackbar. Jeg har nogle flere idéer, men nu må vi se, hvad der sker i fremtiden. Vores lille lounge eller snackbar har gennemgået flere stadier. Først var det tanken med en mere traditionel bar, men hvem gider at sidde i barstolen, når man kan sidde i hjemmebiografen? Som nævnt tidligere havde vi nogle fugtproblemer, og slutresultatet blev skamwall-plader på ydervæggen, duker, varmegenvinding og køkkenelementer opbygget i multiplade med luft til ydervæggene. Der er ca. 5 cm mellemrum fra bagsiden af multipladen til boligens eksisterende vægge. Derudover har jeg lavet noget mekanisk ventilation, som laver luftcirkulation, hvis fugtigheden bliver for høj bag ved skabene. Igennem hele kælderprojektet har vi gået med livrem og seler, da vi har set for mange kælderprojekter, hvor der ikke er blevet tænkt på Murphys lov.
Desværre kunne vi på ingen måde bruge køkkenskab i standardmål, så jeg endte med at lave samtlige skabe og låger til hele kælderen på værkstedet. På kontoret kunne jeg godt have brugt standardskab, men valgte også her den hjemmelavede løsning, for derved at opnå et mere ens udtryk igennem hele kælderen. Og jeg tror, jeg lavede omkring 35 skabe og 70 låger. Selvfølgelig kan min møbelsnedker finde en masse skønhedsfejl. Han er også professionel, men overordnet set synes jeg, at resultatet er blevet godt. Nu er vores lounge hverken en bar eller et sædeområde, og den fungerer mest som et forsyningsdepot for slik, sodavand, drinks, vin og kaffe. Popcornmaskinen i hjørnen er mest til pynt, da vi synes, det er hurtigere at lave alt i en gryde og uhyggeligt meget lettere at gøre rent bagefter. Vores infoskærm har egentlig mange funktioner. Den primære er dog at skabe atmosfære i lokalet. Vi har lavet en 15 minutters lang loop-video, som aktiveres samtidig med, at skærmen tændes. Det sker automatisk, når vi har gæster, og lyset tændes i loungen. Vi kan også vise en movie-poster med aktuel spilletid for forestillingen i biografen. Denne funktion benytter vi dog ikke, da videoen giver meget mere stemning. Selve infoskærmen er monteret inde i en ramme, så man fra siden ikke kan se kabler, beslag og bokse. Dette giver et mere elegant og færdigt udtryk, samtidig med, at det er en rød tråd i forhold til den måde, vi monterer lærreder i biografer og selvfølgelig også i vores biograf. Disse 2 racks er knudepunkter for al teknik i boligen. Det vil sige, at det eneste synlige udstyr i resten af huset er indbygningshøjttalere i loftet, fladskærme og touchpaneler på væggene. På udvalgte steder ligger der en touchskærmfjernbetjening, som kan betjene alt relevant udstyr i lokalet. Personligt synes jeg ikke om tv-løsninger med store gulvhøjttalere og klodsede AV-møbler til alt fra surroundudstyr, spillekonsoller, streamingbokse, afspiller til fysiske medier osv. Vi har dog lavet mange flotte løsninger med gulvhøjttalere, men det er lidt en anden boldgade. Efter min mening er de flotteste boliger dem, hvor al teknik er integreret, og gerne hvor fladskærmen i stuen er skjult bag ved et maleri, i et møbel eller kommer ned fra loftet. Der ligger selvfølgelig ikke 5 fjernbetjeninger på sofabordet, og alt kan nemt betjenes af børn, gæster og ældre familiemedlemmer. Hvis dette vækker din interesse, er det vigtigste i sådan en installation dokumentation. Samt at alt er let at servicere og udvide efter behov. Dette kræver planlægning, stor erfaring samt opmærkning af alt. Står du i en situation, hvor denne dokumentation ikke findes til teknikken i din kommende bolig, stil det som et krav inden overtagelsen af boligen, eller hold dig væk. Der findes alt for mange cowboys i Danmark, som ikke laver denne dokumentation. Og installerer teknikken som en fuglerede og ikke fremtidssikrer installationen, så den kan udvides til ny teknologi og fremtidige behov. Jeg er sikker på, at ingen gør det i en ond mening. De ved bare ikke bedre. Du er velkommen til at kontakte os, hvis du har behov for en uvildig konsulent til at gennemgå AV-installationen i din bolig. Hvis jeg kort skal beskrive de 2 racks, er det venstre rack den primære kilde til hele boligen, og højre rack til selve hjemmebiografen. Hvis vi starter med det venstre rack, er der for toppen monteret router og firewall og diverse netværksswitche, som internt er forbundet med 10 gigabit. Nogle synes måske, det ser voldsomt ud, men netværket skal håndtere mange VLAN, herunder Internet of Things, kameraovervågning, gæstenetværk og et separat netværk til børnene, og selvfølgelig firmaets primære netværk. Nede under sidder vores rackmonterbare hovedserver og vores film- og musikserver. Både server og alt netværksudstyr er forbundet via UPS-backup, så for eksempel vores filmserver lukkes korrekt ned i forbindelse med eventuelle strømnedbrud. Derudover har vi strøm nok til at drive vores kameraovervågning og vores sikkerhedssystemer i rigtig mange timer. Så er der selvfølgelig en skuffe, hvor lige nu ligger der en del fjernbetjeninger ovenpå, men den indeholder dokumentation til hele boligen, både i papirformat og på USB-stik. Derudover findes der alle konfigurationsfiler herunder koden til kontrol- og betjeningssystemerne. I boligen har vi 6 fladskærme, som er forbundet via HDBaseT videodistribution fra Pulse 8. Det vil sige, at vi kan sende alt fra overvågningskameraer, Apple TV, Nvidia Shield og satellitreceiver i op til 4K til alle fladskærme. Men praktisk benytter vi aldrig mere end 2 Apple TV og Nvidia Shield-boksen og selvfølgelig vores kameraovervågning. En af vores mere ekstreme installationer har kun ca. 25 fladskærme til 2 personer, og hver person har deres eget Apple TV og en TV-boks. De kan tilgås fra alle fladskærme i hele huset. Videodistributionsløsningerne findes i både HDBaseT-versioner og IP-versioner og kan håndtere nærmest uendelige kilder, fladskærme og projektorer. Så har vi vores R10 Master Controller,
som er den enhed, som alle fjernbetjeninger, smartphones og tablets taler med, når man skal betjene vores smart home funktionalitet i boligen. Vi har dog en ekstra slaveenhed, som sidder i højre række, mest på grund af processorkraft, og fordi systemet har så meget smart home funktionalitet, så load balancing og driftssikkerhed er vejen frem. Herunder har vi 2 Nvidia Shield-bokse og 2 Apple TV, som bliver sendt rundt i hele huset, udover selvfølgelig vores kameraovervågning. Og som man kan se, så er de afsluttet rigtig pænt i rækket. Så har vi en ældre Integra Surround Receiver, som driver vores 5.1 hjemmebiograf op i vores stue. Vi kunne godt nok have udskiftet den til en nyere model, men den gør et fortrinligt arbejde til vores behov. Så har vi vores musikstreamer fra RTI, hvor vi kan benytte alle relevante musiktjenester. Vi benytter dog mest Spotify, netradio og hvad vi har liggende på vores egen server. Fordelen ved denne streamer er, at vi ikke har behov for at benytte Spotify Connect, men kan surfe direkte på Spotify, som hvis det var deres egen app. Ønsker man en mere high-end løsning end Spotify, findes der programmer, som for eksempel løbende kan overføre en Spotify-playlister til Tidal eller Qbus. Så hvis man for eksempel benytter Spotify i bilen, på motorcyklen eller under træning, så har man adgang til den samme musik i boligen i high-end kvalitet. Så har vi 2 ældre multirumscontrollere fra Ross Sound. De er mere end 10 år på banen, og sammen med vores Sonance amplifier leverer de musik til 14 zoner, både inde og ude. Grunden til, at vi ikke har skiftet dem, er, at vi blot skal drive lyden i alle rum. Funktionaliteten og mulighederne leveres fra streamer og eksterne kilder i en kombination med vores programmering. Jeg har det bedst med at designe systemer, som fungerer i mange år og løbende kan udvides. Det er ikke så fedt at blive begrænset af firmware-opdateringer og nye modeller, som mange for eksempel oplevede i forbindelse med den nye app fra Sonos. Hvis vi skal kigge på det højre rak, indeholder det alt udstyr til hjemmebiografen. Øverst har vi endnu en switch, og så har vi en temperaturstyret blæser, som stuer luften ud af rakket, når temperaturen registrerer 32 grader. Sensoren sidder cirka sådan nogenlunde i toppen. Så har vi selvfølgelig en blæser, som konstant suger det ud. De eneste tidspunkter, hvor den her bliver aktiveret, er primært, når vi bruger vores PlayStation eller vores Xbox. Så har vi vores RTI slavecontroller til vores kontrolsystem. Bag ved dækpladerne har vi en dedikeret Nvidia Shield, som er tilsluttet en ultra high-end ekstern strømforsyning, der sikrer, at både lyd og billede er næsten på niveau med både Panasonic UHD-afspilleren og vores Zapiti Reference-afspiller. Nvidia Shield kører både Kodi og Plex, men selve Plex-serveren bliver afviklet fra en kraftig Intel NUC-PC. Jeg ved, at vi har en del forskellige kilder til afspilning af film. Det er primært for at teste forskellige systemer, men også fordi hver afspiller har forskellige fordele. Nvidia-afspillere bruger vi primært til fulde Blu-ray og UHD MKV-filer, som ligger på vores server samt YouTube, Netflix og diverse streamingtjenester. Vores Zapiti Reference-afspiller har egne harddisk indbygget og samtidig mulighed for at afspille film direkte fra vores NAS. Derudover afspiller Zapiti-afspilleren nemt ISO-filer med hele menustrukturen, det vil sige, at den er perfekt til for eksempel demoskiver, koncerter osv. Hernede der har vi vores Panasonic UB9 1000 Mark II, en helt enestående og unik UHD-afspiller, som vi benytter, hvis kunderne medbringer deres egne skiver, eller når vi modtager de seneste premierefilm. Vi har selvfølgelig også tilsluttet et Apple TV, men det benyttes mest til skærmdeling og test. Af spillekonsoller har vi selvfølgelig en PlayStation 5 og en Xbox Series X, og som man kan se, så er de super flot afsluttet i rækket. Der er selvfølgelig nogle forskelle med dem, og vi foretrækker vores PlayStation 5, men Xboxen har jo nogle fordele som Dolby Atmos, men uanset hvad, så skal vi ligesom kende til alle systemerne i forbindelse med en high-end biograf. Så har vi en Storm ISP, vores surround-processor. Den er både unik, hvad angår lyd, features og kalibrering. Den kan nemt udvides til op til 32 kanaler, både analoge og digitale. Jeg kunne nemt lave en separat video med denne, men kort fortalt benytter den seneste Direct Live med Advanced Bass Management, hvilket giver en perfekt harmoni mellem subwoofer og de eksisterende højttalere. Efter kalibreringen fornemmer man på intet tidspunkt, at subwooferne er dominerende, men derimod at bassen er nærværende, kontant og perfekt komplementeres af front, surround og Atmos højttalerne. Som de fleste sikkert ved, kan ingen kalibreringssystemer lave en perfekt kalibrering med just one touch.
Men en af Storm Audios helt store styrker er, at man nemt kan kopiere direct live kalibrering og efterfølgende justere og fintune den, uden at ændre den oprindelige kalibrering. Den efterfølgende manuelle kalibrering er typisk en symbiose mellem den gratis software Room EQ Wizard og avancerede målemikrofoner og en masse erfaring med lytning til kendt materiale. Vores effektforstærker er fra Amplifier Technology, og det er 407 og 406. Vi benytter dem, fordi de har over 40 års erfaring med at levere højtydende og helt enestående produkter til prisen. Vi har solgt en masse af deres digitale forstærker, men personligt kan vi bedre lide lyden fra deres analoge 4000 og 6000 serie. I vores biograf er 4000-serien alt rigelig, og med sine 300 dedikerede watt per kanal opleves effektforstærkerne på intet tidspunkt presset. Begge modeller er fuldt afbalanceret med 2 udgangstrin samt et enkelt indgangstrin per kanal. Vi benytter 407-modellen til front og surround og 406-modellerne til vores 6 Atmos-kanaler. Da effektforstærkerne er moduler bygget, indikerer det sidste tal bare antallet af kanaler. Nederst i række sidder en blæser, som trækker kold luft ind fra gulvet ved for høje temperaturer. I en kombination med den øverste laver den en fin luftcirkulation. Og det er også en af grundene til, at det er vigtigt at bruge en masse dækplader i rækket, for derved at kontrollere airflow og have styr på sine temperaturer. Da jeg begyndte renoveringen af kælderen for flere år siden, var planen, at disse rak skulle være placeret et andet sted, og derfor var jeg nødsaget til at forlænge mange af de eksisterende kabler til vores multirum og netværksinstallation. Det er selvfølgelig ikke optimalt, men jeg har brugt lang tid på samlingerne og har på intet tidspunkt målt eller oplevet udfordringer selv med distribution af HDBaS-T 4K-signaler i forbindelse med vores videodistribution. Disse Middle Atlantic udtræksrak er geniale, hvis man ønsker en professionel installation, som er nem at servicere. Disse modeller er 70 cm dybe, har en enorm bæreevne til selv de tungeste forstærker, og flere steder har vi monteret hylder med udstyr på bagsiden af rakskabene. I bunden af hver rak kan man montere skinner og derved trække hele det inderste rak ud, så man nemt kan servicere kablerne og udstyret. Som I kan se, løber der mange kabler frem til selve rakket. Og det er vigtigt, at disse kabelpølser er monteret, så de kan give sig, når man skubber rakskabet frem og tilbage. I det venstre rak er alt netværkskabel HDBaS-T godkendt Cat 6. Højttalerkablerne er en rigtig god kvalitet, velegnet til multiruminstallationer og lange kabeltræk. I det højre skab er alt udstyr til hjemmebiografen placeret, og alt er tilsluttet med high-end strømkabel fra Furatech og Nordost. Disse kabler sikrer en fin opløsning, lav støjniveau, samt at lokalet lydmæssigt føles større, og biografen har et helt roligt lydbillede. Derudover opnås en mere musikalsk diskant og mellemtone, samtidig med en stram og kontrolleret bas. Hjemmebiografen har 3 dedikerede 13 ampere grupper, og alt er tilsluttet kvalitet strømskinner fra Furatech. Alle produkter er selvfølgelig både jordet og fasekorrekt. Alle interconnects mellem surround-processor og effektforstærker er forbundet med Nordost Heimdall XLR, og subwooferkablerne er fra Nordost og er deres Blue Heaven-model. Højttalerkablerne er vores hemmelige specielt superledende kabel med en meget lav modstand. Kablet er godkendt til rum- og flyindustrien netop på grund af dets meget ledende konstruktion. Vi tilbyder kun dette kabel til vores super high-end hjemmebiografkunder. Og det har uden tvivl markeds bedste forhold mellem pris og ydelse. Prisen er dog stadig omkring 1000 kroner per meter kabel. Alle HDMI-kablerne er fra SCP og understøtter op til 8K og med alle relevante features. I stedet for de klassiske biografskilte i metal, som for eksempel THX og Dolby, har jeg valgt at hænge nogle billeder op fra installationer, vi har lavet for kunder. På samme måde som på hjemmesiden har vi mange kunder, som ikke ønsker billederne offentliggjort. Derfor vil man kunne se nogle genganger fra hjemmesiden. I 2010 var vi med i CD Awards, en form for verdensmesterskab, hvor vi blev nummer 2 i finalen for bedste high-end home cinema. Og i 2011 blev den her kåret som en af de bedste smart home installationer i hele verden. I CD Awards regi, så nåede den dog kun til semifinalen. Men hyggeligt og lidt anderledes end bare skilte. For dem, som elsker film, konsolspil og hygge med familie og venner, er en ægte hjemmebiograf et must. Har man et ledigt lokale og økonomi til eksklusiv legetøj, kan man få en oplevelse, som er helt unik. Med vores 22 års erfaring med design og konstruktion af hjemmebiografer, er du i trygge hænder.
Mange af de hjemmebiografer, vi har lavet igennem tiden, har været med stofvægge med forskellige panelopbygninger. Dog mest den klassiske med de lodrette paneler. I de fleste løsninger har højtalerne været integreret bag ved stoffet, skjulte akustikmaterialer, indbygget LED-lys, og i mange tilfælde ønskede folk en stjernehimmel med fiberoptik. Vi har også lavet en del med for eksempel Wood-Up, men sidst nævnt findes snart overalt. For et par år siden lavede vi en biograf med røget egetræ, som havde en utrolig varm glød og intens hygge. Samtlige lister var lavet på mål og individuelt behandlet. I forbindelse med vores egen hjemmebiograf lavede vi alle vores tegninger og udmålinger i hånden, men når vi laver noget for kunder, så er det typisk i 3D alt det grundlæggende, og selvfølgelig har man mulighed for at se akustiske beregninger, CAD-tegninger af biografen, og selvfølgelig kan det hele opleves i virtual reality. Typisk vil man modtage en 8-10 siders rapport, som danner et solidt udgangspunkt for det videre forløb. I vores egen hjemmebiograf har vi fokuseret på den optimale lyd- og billedoplevelse. Lokalet har dog været udfordrende på grund af mange synlige vandrør, 3 døre på uheldige placeringer, vinduer og krav om adgang til boligens eltavle. Men det har ikke gjort det lettere med fugtproblemer, og scammerwall-væggene skulle kunne ånde og samtidig svæve en centimeter over gulvet og ikke mindst store grove gulvfliser. Når man ikke kan bygge huset op omkring hjemmebiograf, må man få det bedste ud af det rum, man har, og det kræver desværre ofte en del kompromiser. Vores lokale er 8,5 meter i længden, 3,80 i bredden, og der er 2,80 til betonloftet. Da lokalet kun er 3,80 i bredden, ville stofvægge hurtigt tage 10-20 cm af bredden, afhængig af om højtalerne blev indbygget i væggene, eller de skulle monteres flush mount mellem væg og stofpanelerne. Derudover skulle der være plads til akustikmaterialer for at få den helt optimale lyd i lokalet. Som tidligere nævnt skal væggene kunne ånde, og vi vil ikke have skjulte installationer, så løsningen blev akustikpaneler, som blev monteret på væggene og med mulighed for, at væggene stadig kunne ånde. Vi vil gerne have et moderne design med en lys grundfarve på væggene. Selvfølgelig er det optimalt med en mørk farve, specielt på de første meter omkring lærred. Dette giver en større indlevelse i filmen, men det er samtidig med til at gøre lokalet mindre og mere dunkel. Så første egentlige kompromis var en lys, grå kalkmaling med glans 0, det vil sige nærmest ingen refleksion. I loftet vil vi minimum have 10 cm isolering for lydabsorption i biografen og lydisolering til stueplan. En LED-frise, en masse spots og selvfølgelig 6 Dolby Atmos højttalere. Vi har rigtig gode erfaringer med kinopaneler, og de leveres i sort, hvad gør installationen markant lettere med hensyn til efterfølgende maling. Det er et værre cirkus, hvis man skal male akustikpaneler sorte, specielt hvis der er huller i pladerne. Med ovenstående som udgangspunkt var det oplagt med en frisekant med store indbygningsspots, LED-lys i frisen og selve centerloftet med kinopanel. Vi skulle derfor finde nogle akustikpaneler til væggene, som både virkede som absorber og diffuser. Vi forhandler Vikustik, men de havde ikke nogen modeller, som passede til designet af vores loft. Kinopanelerne i loftet er lavet af gips og vil være oplagt at benytte til væggene. Problemet med gips er, at det er sårbart, og for at kunne opnå en stærk konstruktion, samtidig med at pladerne skulle kunne gå ud over rammerne for at virke visuelt lettere, lavede vi dem i sort MDF på en CNC. I og med at pladerne går ud over rammen, så har vi mulighed for at lave en slids hele vejen rundt på bagsiden, hvor vi kan skjule en LED-strip, sådan så at når du står og kigger ned langs med den, kan du ikke se den, men den virker sådan lidt diffus på selve pladen. Vores møbelslægger kan lave akustikpaneler i næsten alle former, farver og træsorter. Det kan være alt fra en sort kerne i MDF belagt med teaktræ til hvad der passer til netop din biograf. Hans professionelle CNC-maskine kan bearbejde plader på ca. 3 meter x 130. Pladerne er bestemt ikke billige, da et enkelt modul på 6 kinopaneler svarer til flere køkkener i CNC-tid. Pladerne skal fikseres i CNC-bordet, da der er så mange huller i pladerne, og derfor kan vakuumfikseringen ikke bruges. Efter CNC-maskinen er færdig med arbejdet, skal alle pladerne slibes og klargøres til industrilakering. Vi har eksperimenteret med mange forskellige laktyper gennem tiden, men i dag benytter vi en 2-komponent polytanlak, som har en stærk og næsten ridseflat overflade.
Inden vi gik i gang med CNC-arbejde, havde vi nogle udfordringer med hensyn til højden på vores surround-højttalere, da de ville komme til at sidde for højt på grund af bagdøren. Vi kunne integrere dem i panelerne, som ses på denne installation, men så ville der være en masse symmetri, som ikke gik op med hensyn til sofa-placering, Dolby Atmos-højttalere og akustikpaneler. Det var egentlig kun muligt at integrere dem i pladerne på sidehøjttalerne, så vi valgte at placere dem for højt, men vinkle dem ned over lyttepositionen. Desværre endnu et kompromis. Dette vil ikke være hørbart på sidekanalerne, hvorimod bagkanalerne og de bagerste Atmos-kanaler vil have en for lille separation. Man skal dog vide, hvad man skal lytte efter, samt have et trænet øre for at bemærke dette i praksis. Når man lytter til den færdige hjemmebiograf, er det dog ikke noget, man bemærker, medmindre man som ekspert glemmer filmen og fokuserer på den indre nørd. Vi vil også gerne have placeret vores Sony XW7000 uden for biografen, men så vil den komme i vejen for vores udtræksrak, og loftet er ikke dybt nok til at kunne benytte et spejlsystem og placere projektoren inde i loftet. Vi overvejede at lave en skjuler til projektoren, men endte med at montere den synlige i lokalet, da vi forventer at udskifte den i takt med, at der kommer nye modeller. Og vi gad ikke at lave en kasse, som var større end nødvendigt. I loftet har vi monteret 6 Dolby Atmos højttalere, hvor vi har lavet custom kabinetter til højttalerne for at sikre den optimale vinkel i forhold til lyttepositionen i vores sofa. Vi kopierede designet fra 6060-pladerne og udmålte den optimale vinkel og byggede undersænkede kabinetter, som matcher både loft og højttalerne perfekt. Vinklen endte med at blive ca. 20 grader på den forreste og den bagerste række højttalere. Den midterste række højttalere er monteret direkte over sofaen og spiller ned. Lidt senere i videoen vil vi komme ind på valget af højttalere. De fleste film er indspillet i CinemaScope, og på et 16:9-lærred eller en fladskærm vil det resultere i sorte bjælker i toppen og bunden. De fleste tv- og sportsudsendelser samt spillekonsoller benytter dog 16:9-formatet. 2 af de seneste film, vi har set i biografen, er Top Gun Maverick og Saving Private Ryan, som begge benytter 16:9-formatet. Personligt elsker jeg CinemaScope, men valgte 16:9 på grund af vores behov og ønske om at fylde væggen helt ud med filmoplevelsen. CinemaScope kan dog stadig være meget velegnet, hvis man ønsker et bredt lærred og ikke har lofthøjden til 16:9. Vil man stadig gerne have den helt opslugende filmoplevelse uden sorte bjælker, kan man benytte et maskinglærred. Disse lærreder har indbygget et lysabsorberende materiale, som elektrisk kan justeres efter hvilket format du benytter. Ser du for eksempel en CinemaScope-film på et 16:9-lærred, kører maskerne ud fra top og bund og dækker de sorte felter. Har du et maskingsystem på dit CinemaScope-lærred, fjernes de sorte bjælker i siden, når du for eksempel ser en fodboldkamp. Med et maskinglærred vil dine øjne kun fokusere på selve billedet. Alle maskingsystemerne kan selvfølgelig betjenes fra vores fjernbetjening. I vores biograf har vi valgt et eksklusivt lydtransparent lærred fra Screen Research. Lærredduen er 3,60 meter bredt og understøtter helt op til 16K. Rammen er lavet i aluminium betrukket med et eksklusivt lysabsorberende materiale. Lyden bevæger sig uhindret igennem lærredet, og det er super fedt, når tale kommer fra munden og ikke nede under skærmen. For at finde den optimale lærredstørrelse skal du gange afstanden fra dit øje til lærred med 0,7 til 0,75. Det vil sige, hvis du for eksempel har en afstand på 5 meter, skal billedbredden være ca. 3,5 til 3,75 meter. Hvad der svarer til ca. et 155 til 165 tommer lærred. Er størrelsen meget mindre, opnår du ikke den samme indlevelse, og med et større billede vil de fleste have svært ved at fokusere på hele billedet. Vores laserprojektor fra Sony er deres topmodel VPL XW7000 ES. Den har en imponerende lysstyrke på hele 3200 lumen. Til prisen har den en fantastisk dybde og kontrast. En hver detalje står knivskarp på vores 155 tommer lærred, og til tider bliver man nærmest blændet. Vores kunder har været målløse over kvaliteten med reaktioner som vildt og sindssygt billede. Det er svært at finde et alternativ i dette prisleje med samme kvalitet og output som denne projektor. Ved levering havde vi et helt fint billede i referencemode, dog med et par enkle småjusteringer. Men efter 100 timer og en hyggelig aften med Thomas fra TV-kalibrering fik vi den helt i skabet. Som billednørder kunne vi selvfølgelig finde nogle kritikpunkter, men det er heller ikke for sjov, at man kan få projekter, som koster 10 gange så meget. Men alt taget i betragtning kan den kun få topkarakter og helt klart en oplevelse værd. I en hjemmebiograf vil det forreste lydbillede komme fra højttalerne, som optimalt er placeret bag ved lærredet. Den optimale måde at placere disse højttalere er i en baffelvæg, som er en falsk væg, der typisk er placeret 40-80 cm længere ude end lokalets fysiske bagvæg.
Baffelvæggen er typisk konstrueret i flere lag kraftigt plademateriale for at undgå resonans og beklædt med en kombination af absorber- og diffusermateriale. Fordelen med dette er at minimere akustiske refleksioner og opnå en mere naturlig, troværdig og engagerende lyd. Vi kan lave disse baffelvægge på mange forskellige måder. Her ses en løsning, hvor vi har lavet et biografmøbel med plads til subwoofer i hjørnerne og hardware under lærredet. Lårene er lavet af stof, så både lyd og fjernbetjeninger frit kan passere. Grunden til skænken ikke har samme højde i siderne er på grund af subwooferne, og hvis vi flytter lærredet højere op, vil det ikke være behageligt at se film. På siderne af lærredet har vi lavet låger til alle kundens Blu-ray og UHD-film. Vores stoflåger kan laves med mange forskellige stoftyper, mønstre og farver. Det kan være låger, hvor lyd- og fjernbetjeningssignaler nemt kan bevæge sig igennem. Det kan være massive låger, som i daglig brug ikke skal åbnes, og låger, der når de åbnes er lige så eksklusive på bagsiden som på fronten. Her kan man se en låge, som slet ikke skal åbnes, men man kan gøre det alligevel som en form for servicelem. Den er skudt med hæfteklammer, men den er stadig syet i hjørnerne, så den får den her skarpe kant. Lågen ved siden af er stadig et rum, vi skal bruge, men den er lavet som en lidt mere eksklusiv variant, så man kan se, der er stof på begge sider, syet i hjørnerne, og den er syet i bunden, sådan så den står for en fuldstændig skarp kant hele vejen rundt og er lige så lækker både foran og bagved. Lys betyder rigtig meget i en hjemmebiograf, og vi kan nemt integrere vores betjeningssystem med f.eks. KNX eller IHC. I vores hjemmebiograf har vi dog brugt Philips Hue, som er sat op i en masse scener med direkte kald fra fjernbetjeningen eller fra vores hjemmebiograf-app til din smartphone. Vi har så vidt muligt forsøgt at undgå en masse synlige lyskilder i biografen, og i vores tilfælde måtte vi kombinere 2 lampetyper for at opnå det ønskede resultat. Vi forhandler eksklusive tæpper, velegnet til lytterum. De fås som væg-til-væg-tæpper eller skåret på mål med alcantara-kant. Som du kan se, har vi mange forskellige kvaliteter og farver, så vi kan nemt finde en model, der passer til indretningen i biografen. Da vores Skammervold ydervæg skal have luft ved gulvet, kunne vi ikke lægge et væg-til-væg-tæppe. Vi valgte derfor at lave et tæppe med en alcantara-kant, som havde en afstand på 10 cm til ydervæggene, og skåret til, så det passede omkring den afblændede skorsten i bagerste hjørne. Hvad angår møbler, er jeg personligt mest til lounge-møbler eller en mere sofa-agtig stil i hjemmebiografen. Jeg vil gerne have installeret nogle af de møbler, vi forhandler fra Signac eller Fortress Seating, men da lokalet ikke er så bredt, var der ikke plads nok til dette. Vi købte en sofa i et kendt møbelhus, hvor en af stolene har indbygget en single motor. Er du sikker på, at vi med tiden vil finde nogle mere eksklusive modeller med dual motor? Komforten er ikke helt til de store filmmarathons i nuværende setup. Ulempen med en single motorstol er, at man ikke individuelt kan justere hældningen på ben, ryg og nakke, som man kender fra de mere eksklusive sæder i en bil. Hvad vi ender med, må tiden vise. Jeg kan dog godt lide formen af den nuværende sofa, men savner lidt kopholderne. Med stol fra Signac eller Movia eller Fortress Seating kan vi styre stolene fra fjernbetjening, så for eksempel når biografen slukkes, returnerer alle stolene til oprejst position. Alternativt i vores biograf kunne vi lave et højt bord bag ved sofaen og placere nogle eksklusive barstole. Vi er dog sjældent så mange kunder eller gæster, at vores nuværende setup ikke fungerer. I øvrigt dejligt med en god sækkestol, hvis man for eksempel skal spille Gran Turismo helt op foran lærredet. Denne elegante T4X fjernbetjening fra RTI kommunikerer med begge vores RTI-controller i vores rak. Vi har programmeret den, så den kan styre samtlige af vores kilder i biografen og selvfølgelig regulere lyset. Derudover har den en masse ekstra funktioner som valg af musik og styring af vores infoskærm i loungen og en masse andet relevant for os. Basalt set trykker man blot på tænd-knappen, så startes biografen, derefter vælger man en kilde og betjener den, som man plejer, og når man er færdig med det hele, slukker man bare på knappen. Selvfølgelig kan vi gøre nøjagtigt det samme for vores iPhone, og hvis du hellere vil styre det hele med en iPad, så siger du bare til. Det er sådan set frit valg på alle hylder. Nemt skal det være. Nu kan jeg vist ikke trække den længere med hensyn til valget af højtalere i vores biograf. Vi valgte at benytte M&K Sound i hele biografen, mest på grund af, at de spiller fantastisk til prisen, og de igennem tiderne har været brugt af filmproducenter til mixning af lyden på film som Pearl Harbor, King Kong, Star Wars episode 1-3, Lord of the Rings, Black Hawk Down, Pirates of the Caribbean, Wall-E og mange flere. Derudover har vi solgt dem i snart 20 år og brugt dem i rigtig mange high-end hjemmebiografer og lytterum. Med andre ord, vi kender dem til fingerspidserne og ved, hvordan vi skal få det maksimalt ud af højtalerne. Selvfølgelig benytter vi de seneste generationer og de bedste modeller passende til vores hjemmebiograf.
Valget af de optimale højttalere er selvfølgelig afhængig af rummet, installationen og budgettet. Hver mærke og model har fordele og ulemper. At finde de korrekte kræver stor erfaring, hvis man ønsker det optimale ud af sit rum og den bedste lyd for sin investering. Vi forhandler mange forskellige mærker dedikeret til film og hjemmebiografer. Det kan være alt fra Wisdom Audio, Palisten, Synergy Seren fra Monitor Audio, Steinway, Lyngdorf, JBL Synthesis, Sonos, Cinema-serie, Art Acoustic og mange flere. Hvis vi starter med at kigge på vores Dolby Atmos højttaler, så benytter vi IW150, som er deres in-wall version af deres mest legendariske højttaler S150. Det er uden tvivl den model, som har vundet flest priser til filmbrug og svært at argumentere med Lucasfilm og Disney. Men det stopper ikke her. Husk, alle højttalerne er drevet af Amplifier Technologies imponerende 4000-serie med 300 watt per kanal. Kan kun beskrive oplevelsen som nærmest virkelighedstro, og hvis du sidder og tænker, der kommer ikke så meget ud af loftet, vi kan bare nøjes med nogle mindre indbygningshøjttalere. Du tager fejl. Hvilken oplevelse? En lille indskydelse til valget af Atmos-højttaleren. Så har vi selvfølgelig valgt at benytte deres seneste Dolby Atmos-model IW150A, men den fandtes ikke, da vi designede loftet. Personligt vil jeg mene, at IW150 fungerer bedre, men den tid, vi har brugt på custom-kabinetter, vinkler med mere, gør hurtigt denne løsning dobbelt så dyr. Vores surround-højttaler er S150T-modellen, da der ikke var plads til S300T-modellen. Med en tripol højttaler spiller lyden ikke blot fremad, men også ud til begge sider. Det vil sige, at højttaleren bliver meget diffus, og det føles næsten som om hele væggen er en mur af lyd. Den benytter de samme enheder som IW150-modellen, som sidder i loftet, så klangbalancen er helt perfekt. Den mindre størrelse har heller ikke den store praktiske betydning, da vi med Advanced Bass Management i Storm-processoren får subwooferne til at supplere dem perfekt i det nedre dynamikområde. Her har vi så endnu et kompromis, da vi ønsker, at luften skal kunne cirkulere frit i lokalet, samt at vi skal kunne servicere den dukeventilator, som sidder bag ved lærredet i højre side. Ikke mindst forventer vi at opgradere højttaleren i takt med, at der kommer nye modeller. Nå, men løsningen på vores luftcirkulerende wannabe baffelvæg blev, at vi monterede 50 mm rockfonsbats på bagvæggen på et skelet af lakeret gulvstrøer, for igen at skabe luftcirkulation omkring væggen og beskytte træet mod fugt. Derover har vi monteret et område med diffuser midt i feltet og monteret hylden til højttalerne. Subwooferne er placeret på nogle tunge betonfliser med akustisk dæmpning mellem hver flise for at minimere al unødig resonans, som kunne vandre i gulvet, specielt med den størrelse subwoofer. Strømmen til subwooferne leveres af Furetex strømkabel og en strømskin forbundet til en dedikeret 13 amp gruppe. Signalkablerne er Nordos Blue Heaven XLR med separat kanalhåndtering til surround-processoren. Fronthøjttaleren fra M&K Sound er deres topmodel S300. Den har den samme karakteristiske lyd som sin berømte lillebror, som også er den serie, vi brugte i resten af biografen. S300 bare designet til et endnu større rum og med meget mere punch. Subwooferen er M&K's seneste X15 Plus, selvfølgelig THX Dominus godkendt. Den er opbygget efter push-pull-princippet og har to 15-tommer enheder i hvert kabinet med en peak-effekt på 1400 watt. Jeg tror stadig, vi er den eneste hjemmebiograf i verden med 2 styks X15 Plus'er. Det er en vild oplevelse. Subwooferne har allerede vundet flere priser for bedste subs, og de skuffer ikke. Som nævnt tidligere har vi igennem de sidste 22 år lavet rigtig mange hjemmebiografer, og aldrig har vi hørt så stram og kraftfuld bas. Subwooferne hænger perfekt sammen med resten af højttaleren, og på intet tidspunkt virker de dominerende i lydbilledet. Vi har hørt bas, som ikke anede eksisterede i film før. Fået oplevelser, man kun kan blive afhængig af. Man skulle tro, vi havde monteret flere buttkickers i sofaen, men de subs har bare så meget power, at de spiller dybt. Jeg vil da lige komme med en advarsel. Man skal vide, hvad man laver med akustik og akustisk afkobling. Hvis der er noget i lokalet, som kan rasle, så rasler det. Vi måtte montere gummilister i vores kraftige lyddøre, da de ellers stod og flabrede som pap, når vi spillede Interstellar eller Edge of Tomorrow med minus 20 dB. Så vild bas. Hvis jeg skal komme med en afrunding på vores video, hvordan er lyd og billede så i vores biograf? Imponerende, homogen og nærværende. En af de bedste M&K setup vi til dato har hørt. Med de 2 prisvindende X15 Plus subber fra M&K har man ikke behov for hverken buttkicker eller D-box. Subwooferne er fuldstændig afbalanceret med samtlige højttalere i lokalet, og primært på grund af Storm Audio-processoren. Vores Sony XW7000 leverer en enestående lysstærk og imponerende billedoplevelse. Selvom der findes mange alternativer, synes jeg, at denne projekter er most value for money set i forhold til vores store lærere. Derudover passer den fint til mange af vores kunders budgetter.
Tusind tak, fordi I vil se videoen til ende, og giv os et ring, hvis vi kan hjælpe jer med jeres smart home eller hjemmebiografprojekt. Ha' det godt indtil vi ses igen.